Jeg hedder Knud Jakobsen. Jeg er formand for et parti, der hedder Folkets Ret. Der har formål at hjælpe borgere, når de er kommet i klemme i det danske diktatur. Frimurernes diktatur. Vi ser her bagved bygningen. Det er frimurerne, men det er kun en lille del af det, I ser. Det meste, der ligger under jorden. Her ses frimurernes hovedkvarter i Danmark. Den danske frimurorden på Blegdamsvej 23 i København. Bygningen er privatejet og arbejder tæt sammen med kongehuset. Hvad I ser over jorden svarer til bygningens omfang under jorden. Den har 357 lokaler, hvoraf 322 er kontorer, der er besat med kontorpersonale. Den har gangsystemer til blandt andet Rigshospitalet og fortsætter langt ind under København. Alle ministerier og styrelser kontrolleres fra denne bygning, og den har afdelinger i næsten alle byer i landet, hvorfra borgere kontrolleres. Nu skal vi se på et andet af frimurernes magtcenter, Højesterettens bygning i Prins Jørgens Gård, lige ved siden af statsministeriet. Her ses Højesterettens bygning, den øverste myndighed i Danmark. Den kan annullere alle love, også dem, som Folketinget har vedtaget. Det vil sige, at Højesteret kan ændre de folkevalgtes love, hvis det passer dem. Ja, dette er beviset for, at der ikke er demokrati i Danmark. Heldigvis har vi også klageretten i Danmark. Her kan man klage over retssystemet og dommernes opførsel. Klageretten har samme adresse, samme telefoner, sekretær og styring som Højesteret. Ja, de er ens. Ja, nu står vi foran Højesteret og klageret. For det er sådan, at den bygning herinde, der er Højesteret og klageretten det samme telefonnummer, samme adresse, det er de samme personer, der udfører det hele. Skal man klage over retssystemet, så er det herinde, man skal ind til det, og man får intet ud af det. Jeg har mindst 10 gange sendt klager til klageretten over dommers opførsel. Det har medført, at flere dommer har måttet tage deres afsked med fuld pension. Gennem min kamp for borgere udsat for dommernes overgreb, gik det op for mig, at dommer til med opfinder fiktive sager og afgørelser for at trække sagerne i langdrag og for at lave omsætning til advokater og dommere. Der er ikke mange danskere, som er klar over det, men faktisk er retssystemet en af de største virksomheder i landet med den største årlige omsætning af skillige milliarder. For at vise domstolens metoder, vil jeg nu fortælle jer om min egen kamp imod retssystemet. Jeg har mange hundrede gange forsvaret udsatte borgere i landet, og eksempelvis udarbejdet nye og mere retfærdige love i Justitsministeriet, sammen med Justitsminister Orla Møller. Under flere lejligheder har dommerne truet mig med at slagte mine heste og dyr for at stoppe mig i min kamp for retfærdighed i Danmark. En af de perioder, som så tydeligst i mit liv, er i juni 1975, da jeg kom hjem fra justitsminister efter at have arbejdet på at oprette gældsændingsloven, have frimurdommerne Jarl og Harry tømt i stand for heste. Det var prisen for at udfordre retsvæsenet i kampen for oprettelse af gældsændingsloven. Men justitsminister Orla Møller gav mig for første gang i Danmarks historie fri proces mod domstolene. I alt har jeg mistet min gård, min fabrik og mine heste. Ved justitsminister Orla Møllers hjem kom det hjem igen, men fabrikken havde de smadret, og hestene havde de misrygtet, så to heste døde, da de ikke havde fået mad eller vand i 5 uger. Godt nok fik jeg en erstatning, men de heste, som døde af dommernes misrygt, får jeg aldrig tilbage, og jeg glemmer dem aldrig. Jeg tænker tit på dem og mindes dem. I år 2016 skete det igen, efter utallige advarsler og trusler fra frimur- og dommerdiktaturet. Når jeg kæmpede for borgers ret i retten, fjernede de alle vores værdier, og vi fik 10 minutter til at forlade vores dyr og vores hjem. Igennem årene har jeg hjulpet mange, mange borgere i Danmark, især mod den danske dommer Majfjer, styret af frimurerne. Men desværre gentager historien sig igen og igen, og vi har stadig mange sager liggende. Støt os, for vi hjælper jer, og er der altid. Vi er ikke som de andre. Kom nu frem og vær med i opgøret. dos@c.dk
eller telefon 30 66 15 48 Knud. Glæd jer til næste afsnit af Knæk Frimurerne.